kender din pligt, fyrbøder. Yes, de forbudte trin. Vi får sat den lidt ned i tempo, så landkrabberne kan være med derude. Den her er fra karusellen. Det var det år, jeg vandt. Så vil jeg have indgangslejder i luften, og så er der forspil. Auras. Jeg siger farvel. Pas på jer selv, også dig skal. Og på hinanden. Bye bye. Et stykke steg. Det sad lige der bag hjørnetanden. Papa sagde altid, Sjora, man skal stoppe, mens lejen den er god. Og I kan tro, det har filmet været en fin leg. Men nu, tænk, nu er det forbi. Nu går jeg min vej. Solo. Solo med næsen. Papa sagde, den lærer bedst, som lærer til sidst. Stuart skal hjem, ja, gå er det trist. Livet går på held, og jeg skal snart dø. Jeg ved, om jeg må få hund med mig i himlen, og jeg ved, om vi skal stå i kø. Tak for i dag, tak sig du af. Nu går jeg med vej. Yeah! Nu går jeg min vej. Tak skal I have! Yes, sir! Tak skal I! Yes, sir! Det er alt for galt. Det er alt for galt. Men jeg kan lide det. Vi har gjort kaptajnen glad. Jeg er så glad, at jeg kunne steppe. Bare. Jeg har fået Langlunde.